Og så bliver vi overspillet. Men vi er bare nødt til, måske bare generelt, være rigtig skarpe på, at man viser, at man gerne vil have bold. Om man så er kommet frem, eller man er tilbage, så er det lige for at skrubbe ud, så man kan modtage bold. Når man ikke går, så er det lidt ærgerligt.